Hej med dig. Jeg håber, du har det godt. Jeg ved ikke, om du er på vej på ferie, eller om du allerede har været på ferie, ligesom mig. Jeg har lige været 2 uger i Grækenland, og der har været fantastisk vejr. Så jeg er lige landet her, og jeg havde lige noget på hjertet her. Nu har jeg ikke delt noget herinde i lang tid, så nu tænker jeg, at jeg har noget på hjertet, som jeg vil dele. Og det er 2 ting. Det ene, det er et redskab til dig, som er i parforhold. Et effektivt og enkelt redskab til, hvordan I kan gå fra at være i warzone, gå og kritisere hinanden, hvor der er afstand, til at komme tilbage til forbindelsen igen, hvor der er forbindelse, connection, varme følelser, romantic feelings. Så hvis du kunne tænke dig at høre noget mere om det, så vil jeg meget gerne give dig noget mere info. For jeg kan sagtens følge dig i det her med tanken om at gå i parterapi. Nej, det er lidt langhåret, ikke? Det koster, det er noget af en investering, og det er ikke noget, de fleste mennesker har lyst til, medmindre det er absolut nødvendigt. Og de fleste kommer så for sent i gang med det faktisk, hvor de har gået og sagt en masse skadende ting til hinanden længe, kritiseret hinanden, og desværre så kommer de fleste faktisk for sent i gang. Så jeg vil slå et slag for at komme noget før i gang. Og det behøver ikke at være, bare tage en session, hvor du lærer et redskab, hvor I kan komme tilbage til forbindelsen igen. Og det er ikke sikkert, at det kan klares på en session. Der er ikke nogen garantier for. Det kan være, det 2 eller 3 sessioner, men det er stadigvæk meget mindre, end det I måske havde regnet med. Og det er igen, det er redskabsbaseret. Og der er selvfølgelig 100% anonymitet. Jeg går ikke og fortæller videre til nogen, at I har været i parterapi hos mig, selvfølgelig. Så det skal du lige vide. Der er 100% diskretion her. Og hvorfor taler jeg om det nu? Det gør jeg, fordi at når man er på ferie, så går man op og ned af hinanden 24 timer i døgnet. Og det gør man jo ikke til hverdag. Så derfor så når man tager på arbejde, så kommer man ud og ser nogle andre ting, kommer hjem, og så har man ligesom, du ved, lige forestil dig, at du har et glas, som bliver fyldt op med vand af ting, der irriterer dig ved din partner for eksempel, ikke? Når du så tager på arbejde, så bliver noget af det bliver tømt ud igen, og så er der lidt plads til noget mere. Men når du er på ferie, så går I op og ned af hinanden 24 timer i døgnet. Så den der, det påholder, den bliver fyldt op på et tidspunkt, og så løber bæret altså over. Og så er det, at man godt kan komme til at kritisere hinanden, og der kan komme konflikter. Så jeg vil bare sige, det er altså ikke unormalt, at det sker sådan nogle ting her. Så okay. Der er et redskab, som er meget simpelt til, hvordan at I kan komme tilbage til de varme følelser igen, og til at skabe forbindelse mellem hinanden, i stedet for det der afstandsfølelse, som der kan komme. Der er ikke nogen grund til at gå længere tid i den. Hvis du hører noget mere om det redskab, så skriv til mig. 100% diskretion. Der er ikke, jeg fortæller det ikke videre til nogen, så det kan du være helt tryg ved. Det næste ting, det er, hvis du nu kommer hjem fra ferie, og det er ikke altid, det lige er en dans på roser jo. Hvis du har været på familieferie med børnene, og du er enlig mor, eller bare mor, det har sikkert handlet meget om børnenes behov, og hvor du har skulle tilpasse dig. Så hvad med dine behov? Hvornår bliver der lyttet til dig? Hvornår er der bliver du rummet og lyttet til og set og hørt? Det kan være noget lang tid siden, at det egentlig er sket. Fordi når du er på arbejde, så er det jo også firmaets to-do-lister, der skal laves, og du igen tilpasser dig. Men hvad med dig? Hvornår bliver der lyttet til dig? Det gør der på en session, bevidsthedsberøring, hvor det er blid berøring, men det handler ikke om berøring, det handler om at blive
rørt, og blive set, og blive mødt, og blive hørt. Det er det handler om. Og når det sker, at du bliver set kropsligt, du ligger på briksen, og der kommer et par hænder på, som ligesom møder dig, så føles det bare helt fantastisk, og man kommer altså fra hovedet og ned i hjertet. Og det der efterfølgende sker, det er, at man tit bliver bedre til at vælge sig selv til. Altså, måske har du før i tiden brugt en masse penge på det som de fleste vil kalde lidt overfladiske ting, som modeting, dyre restaurantbesøg, dyre tøjregninger, ud at købe tøj, ud at købe sko, ud at købe, jeg ved ikke hvad kvinder bruger til penge på, men det jeg ofte har hørt, det er fra mine klienter, det er at de skifter fra at bruge masse penge på overfladiske ting til at bruge penge på ting, som virkelig betyder noget, altså som er mere selvkærlige, i stedet for at det handler om at sende nogle signaler ud til omverdenen om, at man er så og så med på moden. Så bliver det ikke så vigtigt længere at være med på moden, eller sende signaler til omverdenen om, at man lever det her glansbillede liv, der er perfekt, men det er der jo ikke nogen, der gør. Det ved vi jo godt alle sammen. Som begynder at tage nogle andre valg, man får nogle andre prioriteter i livet, som handler mere om at gøre dig glad, om at være selvkærlig over for dig. Man begynder at træffe nogle valg, som er mere selvkærlige, som er mere, som virkelig betyder noget på den lange bane for dig. Så hvis du kunne tænke dig at høre noget mere om den behandling, så skriver du også bare. Så jeg glæder mig til at høre fra dig. Ha' det godt så længe. Hej.